I denne screencast vil vi komme ind på det forsøg, som vi har lavet, hvor vi oxiderede alkoholer. Det forsøg er lavet i forbindelse med kemi. I denne screencast vil vi komme ind på formålet med forsøget. Så har vi en opstilling af, hvordan vi gjorde det. Så vil vi snakke lidt om sikkerheden i laboratoriet. Så har vi nogle forventninger om, hvad det var, der ville ske, og så nogle resultater over, hvad der så skete. Så vil vi have nogle reaktionsskemaer, og til sidst vil vi konkludere over hele forsøget. Formålet med det her forsøg, det er, at ved hjælp af oxidering vil vi finde ud af, hvilken en af tre ukendte alkoholer, der er primære, sekundære og tertiære. Vi ved på forhånd, at den primære vil blive til en aldehyd, den sekundære vil blive til en keton. Ved forsøgsopstillingen har vi 3 koniske kolber, som hver indeholder 1 ml kaliumpermanganat og 1 ml svovlsyreopløsning, plus en alkohol hver, en af de ukendte alkoholer. Vi har navngivet dem ukendt 1, 2 og 3, og så skal vi oxidere dem med kaliumpermanganat og svovlsyre over i hver af de små reagensglas. Det gør vi ved at varme på dem. Vi vil nu i forsøg nummer 1 komme 5-10 dråber hydrazinopløsning i de 3 reagensglas for at se på reaktionen og dermed finde ud af, om det er primær eller sekundær, ved om det reagerer som aldehyd eller keton. Ved forsøgsdel nummer 2, der tilføjer vi 5-10 dråber fællingsvæske til de 2 reagensglas, der reagerede i forsøg nummer 1. Og så opvarmer vi dem i vandbad, og hvis prøven er positiv, vil der danne sig et rødt bundfald, det vil sige, at hvis den reagerer med aldehyd. Det vil sige, at vi så nu har, ved hvilken alkohol, der er i hver. Til lidt sikkerhed, da vi arbejder med farlige dampe, skal vi arbejde i stinkskab, og vi skal passe på med åben ild, da vi arbejder med brandfarlige væsker også. Så skal vi have handsker på, fordi at vi arbejder med ætsende syre. Vi behøver ikke have briller på, da vi arbejder i stinkskab, og som altid skal vi også have kilde på. Vi vil nu komme ind på vores resultater med vores forventninger, så hypoteserne for reaktionerne, så vi kommer ind på vores strukturformler også. Okay, vores første ukendt alkohol, når vi oxiderer kaliumpermanganaten med alkoholen og svovlsyreopløsningen, går den fra en lilla klar væske til en brun uklar væske. Når vi så reagerer med hydrazinopløsningen, bliver det en klar gul væske med gul bundfald, og vi ved der, om den er primær eller sekundær. Når vi så prøver med fællingsvæsken, så ved vi, at den er klart primær, hvilket også vi kommer ind på lige lidt. Det bliver en klar rød væske med rødt bundfald. Den hedder propan 1-ol, og som vores hypotese viser, har vi haft ret i vores forsøg. Sådan der ser den ud. Ukendt alkohol 2. Der ved vi gør det samme, som vi gjorde ved den første, og vi kan allerede se ved reaktionen med hydrazinopløsning, at den ikke reagerer, og derved kan vi allerede sige, at det er den tertiære, som er 2-metylpropan 2-ol, og strukturformlen den ser sådan her ud. Så har vi vores ukendte alkohol nummer 3, hvor vi gør præcis det samme, som vi har gjort ved de andre. Her kan vi nu se, at den reagerer med hydrazonvæsken, men den reagerer ikke med fællingsvæsken, så derfor så ved vi nu, at den er sekundær. Det er den, der hedder propan-2-ol, og den strukturformlen ser sådan her ud. Efter forsøget har vi så fået at vide, at ukendt alkohol nummer 3 var i virkeligheden tertiær, og derfor har vi tydeligvis begået en fejl, som vi vil komme ind på senere. Vi vil nu lave resultatbehandling, hvilket indeholder reaktionsskema og fejlkilder til sidst. Her har vi det første reaktionsskema for propanal, 1-ol og permanganat, altså den primære alkohol og permanganat. Her har vi vores alkohol og permanganat, som så reagerer. Og vi har så afstemt det med en redoxreaktion og kigget på ændring, ladning og de H, og så kontrol med ord for at se om det passede. Så har vi et andet reaktionsskema for aldehyd og fællingsvæsken, som vi kan se her.
Til sidst vil vi lige snakke om nogle af de fejlkilder, som vi har haft i løbet af forsøget. Som vi snakkede om før, så havde vi byttet rundt på den sekundære og den tertiære alkohol. De resultater, som vi fik ved den sekundære alkohol, de var rigtig dem, som der hørte til ved den tertiære. Vi ved ikke, hvorfor den her fejl den er opstået, men vi regner med, at det er fordi, at vi har brugt de samme pipetter igennem forsøget, og derfor så er alkoholerne blevet ombyttet. Det er selvfølgelig ikke et endeligt svar, vi kan give, men det er det, vi regner med, der er sket. Vi kan så konkludere, at ved oxidation, der kan vi finde ud af, hvilken alkohol der er primær, sekundær og tertiær. Og det kan vi ved at finde ud af, hvilken en af de her, der danner en aldehyd, og hvilken en, der danner en keton.